Hvor meget får jeg for det? Ej, nu bliver den så meget rød. Den bliver sygt meget rød nu. Den bliver sygt meget rød nu. I'm really sorry that I'm no luck for you. I wish I could be more. Du vil skide på, hvor heldige vi er, din kælling. Ej, den blev sgu sort. Drenge. Sygt drenge. Ja, den bliver snart grøn. Jeg kommer til at smide 500 ind. Thank you, no more bets. Good luck. Altså lige nu, der sidder jeg bare og smider på rød og sort. Og så er det lige meget, hvad for en tal det er, så er det bare den farve. Den kan også blive grøn, eller hvad? Ja, der er meget lille chance for det, men nogle gange gør den det. Den vil lige 1000. Ja. Men jeg smed jo også 500 ind. Nej. Jo. Ja, men nu kommer nå, shit. Bare træk din indbetaling ud og spil med resten. Bare trækker den ud, så har du... Du skal spille gevinsten igennem flere gange. Men hvorfor står der ikke noget om, hvor mange? Eller det gør der jo 100% et eller andet sketchy sted. Der ramte 0! Fuck, vi spillede ikke det her. Fuck, det var vigtigt. Sort. Åh! Oh! Sådan. På nu er vi oppe over 2K, mand. Fuck! All in. Fuck det. Og så er vi done med det her lort, hvis vi taber. Nej, men det er jo fordi, Pringle, at nu går jeg bare all in for... Okay, sygt nok. For så hvis vi fucking taber, så er vi bare out. Altså, så kan man jo stoppe. Vi skal lige mærke den nu. Vi skal lige mærke hjulet. Jeg tænker, at vi fyrer 200 på rød. Okay, super. Åh, ja, all in på rød. Jeg smider all in på rød nu. Er I klar? Nej, jeg stopper nu. Lige meget hvad, så stopper jeg nu. Altså, fuck det, hvis vi tager nu. Fuck det. Altså, så spiller vi bare lol. Okay? Ud med den, ud med den, mand. Nemt, mand. Det er så nemt, det her spil. Det er så nemt, mand. Hold kæft, det er nemt. Skal vi smide 300 på den her, så? Nej, 200. Du siger det, der gør, at man mister det. Sådan der. Det gør jeg i hvert fald ikke efter den her. Hvad er det, fra 25 op? Ja, fuck det der, mand. Det skal jeg, det gider jeg ikke, det der lort. Hello, my name is Raymond. I'll be your dealer for the next half an hour. Wish you all the best of luck. Rød eller grøn? Det er 500, det her. Rød eller grøn? Er det rødets tur til at blive ramt tre gange? Det er sådan lidt det. Det gør vi. Jeg er ligeglad. Og jeg mener ikke grøn. Jeg mener sort, selvfølgelig. Thank you, no more bets. Best luck here. Jeg følte også for sort, men det var lige præcis derfor, jeg tog rød. Number 36. Han ligner en, der godt lige kunne ryge en bønne. Smoke weed every day. Okay, det her er lidt voldsat. Jeg føler, den bliver rød. Derfor smider vi den på sort igen. Thank you, number bets. Best of luck to you all. Ja, lige præcis. And winning number now. Number 10. Gå all in på tal, og så stop uanset. Åh, det kunne fandme være sygt også. Sygt drenge. Er det all in på rød nu, eller hvad er vi ude i? Smider i hvert fald 500 på rød. Og 20 på grøn. Det kunne faktisk være fucking sindssygt. Prøv lige at overveje, hvor mange der sidder på det her bord nu og smider fucking meget på rød. Det er de her kast her, de tjener kassen for. Nu rammer den bare fucking, ja, 13 eller et eller andet. Jeg ved, om man kan se, hvor meget de sidder og smider ind. Cash out, cash out. Hvis jeg casher ud nu, så har vi lavet 3.700. Ja, jeg skulle faktisk have smidt mere på end en hund her. Det skal være så lige meget nu at tabe det, når man har lavet, når man har trukket 3.500 ud. Giv bare ved. Ja. Jeg har trukket 3.500 ud, du. Jeg bliver bare ved.
Det er så fucked. Jeg har reddet simpelthen på kort. Jeg har reddet 3.500 ud. Det er sygt, drenge. Thank you, Norbert. Best luck to you. Too bad. Går vi bare all in på rød, og så er vi out, hvis vi taber. Ej, fuck, jeg føler, den bliver sort. Vi gør sådan der. Ja, den bliver rød. Men altså, så er vi bare out, og så kan vi komme videre i livet. Hvor meget får jeg for det? What the fuck is this, man? What the fuck, man? Nu er vi 500 på røde, er I klar? Jeg laver den 20 på grøn, Zeynep. Ej, pis. Pis. Sådan, ej, jeg skulle lige til at sige, sådan laver man 3.500, men jeg har virkelig ikke lyst til at promovere ludomani. Så, ikke gør det, men det var meget sjovt, og jeg var sygt heldig. Brug jeres held i Ludo i stedet for, eller et eller andet.